Hallo? Jo, børn. Jeg er BBNT5, og jeg er en kæmpe robot for galaksen Sarnak. Vores planet, usynlighedsplaneten, er i stor fare. Vores usynlighedsbatteri er ved at løbe tør for energi, og det betyder, at vores planet snart bliver synlig for vores fjender. Kun I kan redde os. Børn, jeg har tabt 6 energikuber her på jorden. De ligger her i Henrys have, og for at finde dem, skal I løse nogle galaksemissioner. Men pas på, I skal være hurtige og kloge. Når I har fundet alle energikuberne, skal du, Henry, samle dem i min energioplader. Og så vil jeg belønne dig, Henry, og dine venner med en fantastisk galaktisk skat. Nu er det tid, børn. Gå ud på tæppet i haven, og så har jeg forklaret Henrys far Mads, hvordan I skal hjælpe mig. Så lyt godt efter og gør jer klar til at redde hele galaksen. Held og lykke, og må energikraften være med jer.